få en version af Askepot, som tager både det eventyrlige og det lidt groteske med. Dronning Margrethe er rigtig sjov at arbejde sammen med. Hun er meget sådan fantasifuld og livlig og indlevet og til stede og alle de ting, som man egentlig skal være for at kunne indgå i et kreativt samarbejde. Hun får 12. Det er altid sommerfugle i maven og lidt rystende knæ og sådan. Og kolde fingerspidser. Men altid, det er meget, meget spændende, men ja, jeg tror, det skal nok gå. Det var meget vigtigt for os, at det ikke blev hverken så bloddryppende som hos Grimms eventyr, eller så, som jeg plejer at kalde det, nuttet som hos Disney. Men vi håber, vi har ramt en god balance.